Hej, vi er Ida Emilie og Cecilie Christensen. Og vi vil gerne snakke om et dansk startet mega succes med software til spil, som vi har læst en artikel om i Børsen. Nikker. Til vores eksamen. Ja. Og det første et firma eller en virksomhed skal tænke over, når de starter op, det er en idé, de gerne vil arbejde med. Og inden under idéen, idé er sådan set også lidt et hovednavn for idé, mission og vision, som er grundstenen for en virksomhed, som sagt. Og idéen, det er, hvad den her virksomhed sådan set producerer. Missionen er, hvem den her virksomhed producerer de her ting til, hvad målgruppen er. Og visionen er så, hvorfor at den her virksomhed ligesom producerer det her produkt. Formålet er jo at få lagt de her grundsten for det perfekte virksomhed. Ja, det perfekte produkt. Ja. Yes! Og visionen, den bliver også nogle gange kaldt målet, tror jeg. Ja. Og et godt citat af grundlæggende og administrerende direktør, det var, at det vigtigste var design, at vores værktøj er nemt og lækkert at bruge og nemt at komme i gang med. Så han har sådan set lidt sagt, hvad det var, at hans idé var. Men det var ikke den oprindelige idé for. Den oprindelige idé for de tre iværelser, der var i hvert som hed David Helgason, Nicolas Francis og Joachim Antin. Ja, og den ene var Tyskland, den anden fra Danmark, og den anden var fra Island. Word. Ja. I hvert fald så var den oprindelige idé, at de tre gutter, de ville udvikle spil, de ville producere spil, de ville udleve den der drengedrøm, og man lave det nye seje indspil. Og man sidder nede i mors kælder og laver spil. Og holde spilaftener. Yeah. Men da de så startede på alt det her, viste det sig så, at da de skulle ud og finde et produkt, som kunne hjælpe dem med at skabe det spil, viste det sig så, at der var ikke rigtig nogle produkter. De programmer, der så var der, det var programmer, som var svære, dyre, komplicerede. Det var slet ikke til at bruge. Nej, så de her drenge, de udførte faktisk en markedsundersøgelse, som de så reagerede ud fra, fordi de besluttede så, at nej, siden der ikke er noget godt software, så laver vi sgu noget godt software i stedet for. Så laver vi det til alle dem, der minder om os, og alle dem, der har den samme idé som os. Og gerne vil sidde i mors kælder. Ja, det gør vi. Ja. Bitches. Så derfor kan vi sige, at Unity Technologies idé er at producere software, der er nemt at bruge. Ja. Og det her software, fordi det er nemt at bruge, så har det en rigtig stor brugerflade, hvilket er Unity Technologies mission. Til sidst så kommer så deres vision, som jo også var, altså det er jo spørgsmålet, hvorfor producerer de det her? Og det er jo simpelthen, fordi der ikke er noget bedre derude. Ja, og det er jo ligesom for at skabe de der produkt. Ja, deres fremtidige mission var ligesom at skabe det der produkt, den software, til udvikling af spil. Ja, og så har de så videre tænkt på det her idé, og nu vil de så også lave software, der kan bruges til andet end spil. Og det bliver det også allerede, fordi blandt andet har hæren brugt noget af deres software til at lave apps. Der er apps til brug ved posttraumatisk stress. Så det bliver allerede brugt til andre ting end spil. Yes. Så ved vi jo også, at deres produkt eller deres software bliver brugt af 500 millioner mennesker hver måned verden over. Det svarer til på et år, der har alle i Danmark brugt deres program én gang. Det ved man, hvor mange mennesker der er. Fucking mange mennesker. Og nu siger vi hele verden. Nu siger vi... Og nu hvor vi sidder og siger hele verden over, så er det ikke kun folk, der bruger deres produkt. Nej, de har nemlig allerede flyttet de har nemlig allerede outsourcet deres firma til at have en masse datterselskaber over hele verden. Så man kan ikke sige, at de ikke allerede er i gang med at være internationale. Og derudover er de også i gang med at videreudvikle deres produkt. Man kan sige, for sådan en nyopstartet virksomhed vil det være oplagt at gå fra skridtet fra at være national til at være en international virksomhed. Men i det her tilfælde har de allerede taget skridtet. De ligesom allerede er derude, og verden er ligesom allerede deres hjemme. Så det er mega godt klaret. Ja,
Men lad os lige kigge på, om hvad deres udviklingsmuligheder er. Og til det kan man jo altid bruge så en SWOT-analyse. For at starte et sted, så starter vi med at kigge på, hvilke styrker. Tak. Så starter vi at kigge på, hvilke styrker der er i forhold til okay. Vi ved, at virksomheden allerede er international. Virksomheden har udviklet en brugervalue software, der er et kæmpe marked, det er topmotiverede medarbejdere. Så alle de her standardting for, at det skal være en vellykket virksomhed, er der ligesom deres styrker er på plads, og det er vildt godt. Ja, og deres svagheder er indtil videre mest af alt, at de har ingen ekspertiseerfaringer. Altså som David Helgason også sagde, så sammenlagt var deres CV meget kort. Tre linjer, måske. Altså, ja. så de har ikke nogen erfaringer inden for hvad det er, de har lavet. Man kan sige, de havde ikke forudsætningerne for at blive kæmpestore og blive godt. Men alligevel er de formået på trods af det. Og det kan man sige, det skyldes måske meget deres motivation. Ja. Og så havde de heller ikke sådan en særlig stor markedserfaring. Nope. Så det var lidt erfaringer, det handler om, når vi kommer til, hvad de fyre ikke rigtig kan. Ja. Så har vi O, som er opportunities, som er muligheder for virksomheden. Der kan man sige, altså en mulighed for alle er jo altid at finde nye samarbejdspartnere. Ja. Man kan slå sig sammen, altså de fortalte, at de havde i forbindelse med lanceringen af iPhone i 0708, havde de også allerede været inde der og lave nogle apps til Android. Nej, til Apple. App. Og har allerede været ligesom at sætte deres marked der, eller deres mærke der. Og så en anden ting er jo også den evige udvidelse af kundsegmentet. Altså, børnene de bliver bare yngre og yngre, fra hvornår de får deres første elektroniske dims. Om det så er en Game Boy, Nintendo, Playstation, mobiltelefon, eller en iPad. Ja, whatever, you name it. Altså, de bliver bare yngre og yngre. De bliver både yngre og yngre, og så bliver de også ældre og ældre, fordi ældre mennesker, de lærer faktisk også at bruge. Det gør de. Og man kan også sige, generationen af de der, som synes det er sjovt at spille computer og sådan noget, den vokser, altså de bliver ældre og ældre. Ja, og til sidst, trusler. Det er lidt svært med hensyn til teknologi at kigge på, hvor mange trusler der er, men der er jo altid truslen af nye konkurrenter vil komme og være et problem for den her virksomhed, men også nyudvikling af teknologi. Siden de her fyre ikke rigtig har så stor ekspertise inden for software, så kan det også være, at det bliver et problem for dem, hvis det bliver for godt, hvis det bliver for udviklet inden for teknologi, men også bare, at der kommer nye konkurrenter generelt. Men altså overordnet kan man jo sige, trods af Apples erfaring og sådan noget, og erfaring i alle almindeligheder, så kan man sige, så på den måde har man jo stadig formået at lære de ting. Ja, så de ting, de ikke vidste i forvejen, de ting har de lært. Så ny teknologi, det kunne måske være en det er måske en trussel, og måske er det det er noget, de lærer. Opportunity, jeg ved. Ja, men vi er glade for at kunne lide det. Hej.